Instruktion i korrekt brug af tokammersluser. Toghammersluse. Tokammersluser kan benyttes ved sanering af PCB, bly og andre tungmetaller, hvor støv ikke må spredes til omgivelserne. Det anbefales dog at bruge tre kamre, som ved asbestsaneringsarbejdet, da det giver en mere sikker løsning. Nu vil Christian vise os, hvordan sluserne skal bruges. Til arbejdet med sanering af bly skal Christian benytte en heldragt type 5-6, en turbomaske med et P3-filter handsker og sikkerhedsfodtøj. Til arbejdet med PCB skal man bruge de samme værnemidler, men her skal dragten være type 3-4 samt en turbomaske med A2-P3-filter. Arbejdet med støvdragter og åndedrætsværn er fysisk belastende. Åndedrætsværnet tages på som det første. Christian bruger en støvdragt type 3-4 og et par nitrilhandsker, som begge beskytter mod PCB. Han har tapet støvdragten sammen med handsker, fodtøj og masken, så der ikke slipper forurening ind ved overgangene. Det kan være vanskeligt selv at tape masken. Få eventuelt hjælp fra en kollega, hvis der er plads i slusen. Christian er nu sikret og kan gå ind i saneringsområdet. På vej ud fra saneringsområdet tager Christian tapen fra handsker og fodtøj af og lægger det i affaldssækken. Handskerne lægges også i affaldssækken. Herefter støvsuger han dragt, maske og turboenheden med en type H-støvsuger. Efter støvsugning fjerner han eventuelle støv med en vådserviet. Det er vigtigt at støvsuge fodsålerne grundigt, da der her ofte kan sidde rester med forureninger. Rengør slusekammeret med støvsugeren, så det er klar til næste opgave. Dragten lægges også i affaldssækken. Christian går nu ud i det første slusekammer, hvor han tager åndedrætsværnet af. Inden han forlader slusen, lukker han åbningen mellem de to slusekammer til med tape. Før Christian sætter sig ind i bilen og kører hjem til familien, klæder han om og tager et bad i miljøskurvognen på pladsen. Slusernes formål er at opretholde undertrykket i saneringsområdet, når medarbejderne skal ind og ud af området. Hvis udsugningen i saneringsområdet svigter, f.eks. ved strømsvigt, lukker de løse forhæng mellem sluserne, så der ikke sker spredning af støv, Hold dig opdateret på nedrivningssektionens hjemmeside.